skal jeg både lave klæne og honningkager i år? Jeg ved ikke. Klæne, det skal vi nu have da. Det plejer min søster over at lave. Det er det forresten et opskrøn, der har fået det hende. Ja, det er bare dejligt. Men honningkager, de er nu over gurter da. Det er de. Jeg tror, vi vil komme til at savne dem. Jeg tror, jeg laver begge dele. Det er nu over rav her lidt i skav, det er. Og det er jo da over kun jul en gang i år. Ja, det er bare dejligt. Oluf, skal vi have and eller kalkon i juleavn? Hvis når jeg laver and, så kunne jeg stage noget med distepals imens, så er det da i hvert fald lidt at tage af. Men til dessert, det skal vi i hvert fald have risalamande. Det skal vi. Det skal vi. Hvad er en jul uden risalamande? Og der skal en mandel i. Oluf, kan du huske den gang, jeg havde glemt, du kom mandel i, hva'? der blev det godt nok spist op, hva'? Ja, det skal jeg lige love for dig.